På Nørgaards Netflix har vi lidt landet tyndt efter de børn, der er bedst egnet til at smide fjolsbøffer på tossegrillen. Jeg er så træt af alle de kællinger på Facebook og deres lorteunger. Til at smide mongolbenzin på åndsbollebålet og til at læse nationens citater op. Vi vil have fingrene i dit barn. Hov, det var da lidt ulækkert, var det ikke? Dommerne er Morten Wichmann, Martin Nørgaard og ikke Lina Raffen alligevel. Siden Lina Raffen skred, har Wichmann og Nørgaard været i vildrede. Hejsa. Hej. Hvad hedder du? Sofia. Så starter du bare, når du er klar. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Det er øverst det. Rasseblanding af folkemord. God onsdag. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Silke. Og hvor gammel er du? Jeg er 8,5. Vil du læse det, der står på skærmen? Ja. Er I klar til... Hvad står der bagved til? Noget. Til noget. Står det der? Benhår. Benhår. Ah, men altså. Bent. Det kan du ikke. Vi har haft dig før. Jeg er så træt af alle de kællinger på Facebook og deres lorteunger. Det er flot læst. Virkelig flot, men vi har jo brugt dig før. Jeg går altid i en stor bude udenom de levende affaldssække i burkan. Jamen altså, det er fandme godt, men vi kan jo ikke... Altså, du er sgu ikke... Det går ikke. Ved hvad jeg har at sige til jer? Fuck jer, yeah, bitches. Hvor fanden har hun lært sin sprog fra? Det er i hvert fald ikke jeg. Ja, at være nationen oplæser er ikke en titel, der er nem at lægge fra sig. For det har været en rigtig stor og positiv indflydelse på de tidligere medvirkendes liv. Efter det her program blev jeg kongen af skolegården, og alle ville bare have et stykke af mig. Jeg giver rigtig meget fingre lige i øjeblikket. Det er jo fedt. Jeg går på gaden, og folk peger på mig og siger, det er jo ham, der taler om squirting i fjernsynet. Nu er det tid til, at dommerne skal votere og vælge 6 børn, hvis fremtid for evigt vil blive forandret til det klammere. Jamen, så tror jeg kraftedeme, at vi har... Er vi tilfredse? Er vi glade? Ja. Børnene er... Mikkeline. Noah. Silje. Håkon. Emma. Og Lasse. Nå, unger, tillykke med det. Det var jer, der slap igennem nålåret. Det er jer, der skal arbejde sammen med os de næste mange uger i den her sæson. Tillykke. Er der nogen spørgsmål her til sidst? Håkon. Hvad betyder udflåret? Vi ses på mandag.